Genève-konventionen. Den er mange angående regler og vedtægter for krig til lands, om de krigsførende, om begrebet krigsførende. Artikel 1. Krigens love og rettigheder og pligter finder anvendelse ikke blot på hæren, men også på militstropper og korps af frivillige, der opfylder følgende betingelser. 1. At de står under befaling af en person, der er ansvarlig for sine undergivne. 2. At de have et fast på afstand synligt kendetegn. 3. At de bærer våbne åbenlyst. Og 4. At de i deres operationer retter sig efter krigsreglerne og vedtægterne. I de lande, hvor militstropper eller korps af frivillige udgør hæren eller tilhører denne, er de indbefattet under betegnelsen hær. Artikel 2. Et ikke besat territoriums befolkning, som når fjenden nærmer sig af egen fri drift, griber til våben for at kæmpe mod invasionstropperne, uden at have haft tid til at organisere sig i overensstemmelse med artikel 1, bliver at betegne som krigsførende, dersom de bærer våben åbenlys, og hvis de overholder krigsreglerne og vedtægterne. Artikel 3. De krigsførende parters væbnede styrker kan bestå af kombattanter og ikke-kombattanter. I tilfælde af de tages til fange af fjenden, har såvel de sidste som de første ret til at blive behandlet som krigsfanger. Om krigsfanger. Krigsfanger er i den fjendtlige regerings magt, men ikke i de personers eller afdelingers, som har gjort dem til fange. De skal behandles humant. Alt hvad der tilhører dem personligt, undtagen våben, heste og militærpapirer, forbliver deres ejendom. Hey.